Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en video på min kanal. Ja. I dag kan I se, at jeg skal snakke om min fritid, hvad jeg laver, når jeg ikke er på YouTube. Og det er at starte nu. Godt. Så vi kan se, så lægger jeg videoer op et par gange om stykke tid, om måneden og par uger. Men jeg vil fortælle, hvad jeg laver i min fritid, når jeg ikke er på YouTube. Det jeg laver, det er, at jeg går ture, jeg kører ture, jeg spiller spil Nintendo, Wii, PlayStation og det Nintendo der. Så ja, jeg laver ikke så meget rigtigt, ja, i min lejlighed her. Så jeg, ja, hvad skal man sige, jeg hygger mig med at spille med min pædagog også. Jeg er på et sted, hvor man får pædagoger til at støtte. Så jeg spiller nogle gange med dem, ja, så vi spiller nogle spil som Mario Kart, vi spiller Super Mario, og så også PlayStation. Jeg har faktisk haft en PlayStation før, eller ikke før, men den gamle, hvor jeg har brugt den i lang tid, fordi at, ja, jeg har ikke haft lyst til det, men nu er kommet lysten tilbage til at spille igen på nogle, ja, du ved, PlayStation. Og jeg har fundet 4 nye spil. Det er Minecraft, Ratchet & Clank, Far Cry og Sonic, tror jeg. Ja, det har jeg fundet her, så jeg synes, det er mega fedt at komme tilbage igen til nogle gamle spil, men jeg ikke har spillet i lang tid, fordi jeg har været oppe på Skovhus en gang, hvor jeg boede på et hospital, hvor jeg havde det skidt, og jeg havde min PlayStation der, og jeg kunne ikke finde på noget at lave, fordi jeg har ikke lyst til at lave noget, fordi jeg havde meget skidt der, så men nu er lysten til at gøre mig tilbage til PlayStation igen, så det er sgu meget dejligt, synes jeg. Ja, så nu også, ja, vi spiller alle mulige gode ting, synes jeg, så ja, det er fint. Så, men hvad jeg mere laver i min fritid, det er, at jeg tager en lur om dagen, tager en time på året, altså I ved, tager en time i sengen og tager en lur, ikke? Så ja, det gør jeg også nogle gange, så ja, så det var min fritid for hvad jeg laver, når jeg ikke er på YouTube. Så jeg spiller også computer nogle gange på min computer herovre. Så det gør jeg også. Spiller Counter-Strike, Minecraft, alle mulige forskellige spil, så ja, det er min fritid, så jeg har ikke så meget med at sige end rigtig mange tak for at I med i den her video, hvor jeg starter min fritid, og det er jo snart sommer, så nu kan vi snart gå i sandaler igen, så det bliver godt, synes jeg. Så ja, det er dejligt vejr udenfor, den person skinner, det kan ikke blive bedre, synes jeg. Så jeg vil sige rigtig mange tak for at I med i den her video med min fritid. Husk at smide et like, det er jeg glad for. Subscribe til min kanal, tryk på klokken, så vil jeg blive glad. Så jeg vil sige rigtig mange tak for at I med, og ja, peace out.